Hallon, den skal vi ikke ligge der. Står der? Ja. Er det ikke min fødselsdag i dag, far? Nej, men der er vel så meget andet, man kan fejre. Det gode vejr, for eksempel. Jeg kommer til Vildehal. Du husker at være hjemme til aftensmad? Ja, ja. Så. Nu skal du hen. Anna. Hvad er der? Der er boller. Jamen, dog. Hvad er det sygt, er der? Så meget havde du nu heller ikke kød at gøre ud af det. Jeg tror bare, at vi kan være her. Nej, hvor er de kønne. Være her? Hvad mener du? Ja, der er Gerda og Tom og så Kirsten. Og så kommer I ikke også. Skal vi ikke bare flytte ind i stuen? En af gangen, Søren. Ja, ja. Jeg har da fortalt, at vi holder møde her i dag. Jamen, så forstår jeg det slet ikke. Hvad så alt det? Nå, jeg har bare fået et brev fra SPF. Ja. Du har fået tilladelsen. Hallo. Er der nogen hjemme? Ja, kom ind. Ja, der står jo adgang for putter på alle. Åh, fan heller. Det er Tom. Han er vikar for Grete. Dom, og velkommen. Tak. Vi har dyrene i et lukkesystem, så de ikke render for lungesyge, dysenteri og hvad de ellers kan græde sig til udefra. Så har du også en bedre tilvækst. Jamen, så nogle smågris, de får der ikke nogen modstandskraft mod alle de sygdomme. Nej, det er jo også dem, vi helst skulle være fri for. Det er jo ellers blevet moderne, det med, at landmændene slutter sig sammen i sådan nogle andelsselskaber. Fælles sig. Er det ikke sagen? Der skal vist flyttes nogle sten først. Nej, det er vist kun dem, der ikke har flere muligheder tilbage for at få det til at løbe rundt og tør vores ud i dem. Nå, skal vi gå til den? Ja, det skal vi. Du behøver ikke gå på vores skyld. Vi har ingen hemmeligheder. Nej, det var nu også mest for grisnes.